dels kødstik over åben ild. Det var Claus og Nikolaj fra Vistus, der passede spidende med lam og kyllinger. Ingen vildsvin, det kunne man få i pølser fra en slagter i Potsdam. Og øl naturligvis. Her er det honningøl. Vikingerne bare kunne også fortsætte, men det er svært at få et land i Tyskland. Jeg er stadig i Tyskland. I Danmark er det jo på grund af jeres akvavit og kun jeres forskning. Men i Tyskland er det nogen af det. Vikingcenteret i Hedeby er en arkeologisk.